jeg er et monster! Ikke mine knapper! Ikke mine vingummiknapper! Okay, jeg siger det så. Kender du Mester Jakob? Mester Jakob? Mester Jakob! Ja, jeg kender Mester Jakob. Ham som sover i... Hun er gift med Mester Jakob! Med Mester Jakob? Ja, Mester Jakob! Hun er gift med Mester Jakob. Løb, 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 så hurtigt du kan. Du kan ikke fange mig, for jeg er en honning. Jeg er... Hvis du er fræk, så siger det knæk. Du er et monster! Okay, mand! Hun tager ikke imod kunder i dag, okay? Det er okay, kammerat. Vi kommer fra fagforeningen. Mester Jakob! Mester Jakob! Mester Jakob! Mester Jakob! Mester Jakob! Mester Jakob! Men Mester Jakob! Ja, Mester Jakob! Jeg er gift med Mester Jakob. Løb, så hurtigt. Jeg er en honning, Mester Jakob! Du kan ikke fange mig, for jeg er en honning, kan jeg da!